Hej alle sammen, nu laver vi lige en kort video med hensyn til udstyr, og i dag der er det transer, eller hovedtøj. I må selv vælge. Godt nok. Okay, mit første hovedtøj det er det her, og det har de fleste som set før. Fordi det rider jeg med i øjeblikket. Og her kan vi tigge, og har bling på både næse og øjenbryn. Hvis man kan se. Yep, det har de fleste i hvert fald set før. Så har jeg et tættere for tigger. Det er faktisk købt til Angel, men hun kunne ikke passe det, fordi at det var en størrelse kop, og hun har et kæmpe hoved åbenbart. Så det skal jeg lige have solgt, så hvis der er nogen, der er interesseret, så... Yes! Den næste... Der er et, jeg har købt faktisk brugt, hvor der er, der blev sat sten på. Jeg synes, det er mega sødt. Jeg ved ikke lige, om det passer til Kasper. Jeg har endnu ikke prøvet det på ham faktisk overhovedet, men... Ikke rigtig den her sælge, så... Yes, men der er også en masse bling på, både på næse og pandemånd i sådan nogle små sten. Jeg har fint på sådan, det er godt. Yes, godt nok. Den næste, den har jeg også brugt meget til Kasper, det er den her, som er sådan noget rigtig blødt læder med rigtig, rigtig tyk næsebånd. Og så er der det her pandemånd på, som er fra Skjærlund Design SD. Og jeg elsker det her pandemånd. Jeg synes, det bare er meget, meget bling, og yes. Meget øm over det. Et af mine yndlings. Så. Yes. Nemlig. Så har vi det næste, som også er fra Skjærlund Design. Og også har SD på siden. Det er det faktisk, at jeg har købt brugt til en af mine tidligere heste. Og jeg elsker det ud, så jeg er også ret øm over det. Det er faktisk enormt slidt. Man kan ikke se det, men der er faktisk sådan slidt. Sted af på stenene, han havde på perlerne, men det gode ved det er, at de er hvide indenunder, så man kan ikke se det på lange afstande. Har ikke brugt på Kasper, men har brugt lidt på Angel, og også lidt på Osten, og de er altså meget pæne. Og så har jeg kun én til transe, som sjov nok også er en Skjærlund Design, og jeg elsker Skjærlund Design. Også med SD logo på her. Og det her det er en af mine favorit yndlingstranser. Den har nogle sten, der hedder Volcano, og de skifter sådan farve alt efter, hvilket lys der er på, og hvor man ser dem hen. Og har det både på pande og næsebånd, og jeg elsker den her transe. Og vil aldrig nogen skille mig af, men jeg har faktisk købt den brugt rigtig billigt. Eller, ja, forholdsvis billigt i hvert fald, fordi den kun har brugt 3 gange til photoshoot. Og jeg har haft den et par år nu, og jeg er rigtig øm over den. Og jeg startede med at ride Kasper, der havde den faktisk den her på. Så jeg skifter sådan lidt rundt. Hvad der er, men det her det er en af de absolut favoritter. Yes! Det var de transer, der var. Håber I sådan det, og hvis I lægger mærke til, så kan jeg rigtig godt lide blinke på mine transer. Og alt andet, men pyt. Yes! Så vi ses bare en anden gang. Hej!